Vi lige om lidt så vil finde ud af på, hvordan man i virkeligheden gør det lidt bedre. Hvad er dit umiddelbare indtryk af Danmarks Medie- og Journalisthøjskole som uddannelse? Jeg tror, de har det godt. Jeg tror, de hygger. Det er et godt indtryk, jeg har fået efter at have været på studiepraktik her. Så det kunne godt være et sted, jeg godt kunne tænke mig at læse. Hvad skulle du så læse af de 3 uddannelser? Jeg tænker journalistik og så ind med noget radio indover. Jeg kunne godt tænke mig at være radiovært, tror jeg er noget frem til. Hvad for noget radiovært skal det så være? Så noget ligesom Monte Carlo. På B3? Ja, præcis. Min umiddelbare opfattelse af stedet er, at det er meget moderne. Der er meget unge mennesker, der er her. Og folk brænder for journalistikken. Det moderne i det, at alle sidder med en Mac-computer, og ikke med Windows 98. Hvad er din umiddelbare opfattelse af Danmarks Journalisthøjskole? Det er, at den er moderne, og den er meget sådan, de holder meget sammen her. Der er et stort socialt netværk, og man sørger for at holde øje med hinanden, og det kan jeg godt lide ved den måde, man bliver journalist på, det er, at man får et netværk, men også at man lærer at blive et godt menneske og et ordentligt menneske over for de mennesker, man er sammen med. Jeg synes, det er rigtig spændende, at det lyder som en uddannelse med mange muligheder, hvor man kan få rigtig meget ud af sin uddannelse, og samtidig kan den bruges til mange forskellige ting. Altså, du kan blive alt fra journalist til kommunikationsmedarbejder, og så vil det oplyst omkring ja. Jeg synes, det var en god dag indtil videre. Jeg har fået en masse lærerligt at vide, og fået en del at videre med uddannelse. Så ja, en god dag indtil videre. Og hvad har været det bedste? Og det bedste, jeg ved ikke, her, men som sagt, så var det en god dag, men jeg kan godt lide maden her. Jeg synes, det er dejligt at få at vide, altså selve uddannelsen og optagelsen på, og det, man bliver lidt mere afklaret med, hvad journalisthøjskolen egentlig er. Og kunne du tænke dig at gå her i fremtiden? Altså, nu er min fremtid ikke helt planlagt endnu, men det kunne være en mulighed. Det virker som om, der er god studiemiljø her, og gode søde mennesker og gode lærere, så måske, ja. Tusind tak for det. Mit umiddelbare indtryk er, at vi er en skole med meget teknik og rigtig mange Macs, og en skole, hvor de godt kan lide at lege med nogle ting, og godt kan lide at dokumentere og være journalister. Rigtig gode lærere i hvert fald. Rigtig gode lærere. Er det et sted, du kan finde på at gå så? Det tiltaler mig. Det gør det rigtig meget. Måske. Umiddelbart så synes jeg, det er et rigtig, rigtig godt uddannelsessted, hvor man bliver meget inspireret af det musik, det look og de mange mennesker, som er vidt forskellige. Og umiddelbart virker til at være et sted, jeg er helt klart tænker mig at være og bruge min fremtid på. Jeg synes her, det er meget rart. Det er meget seriøst, især det her. Det virker som en meget omfattende uddannelse. Mange muligheder. Så skulle man jo gøre det kortere. Det er umiddelbart et rigtig godt indtryk, jeg har fået ud af det. Det virker et meget spændende sted med nogle meget spændende faciliteter. Og det virker som om, at det er et rigtig godt studiemiljø. Og at det er et sted, hvor folk har lyst til at gå og engagere sig i at gå. Og som om, at det giver nogle rigtig gode muligheder og muligheder for at komme videre bagefter. Jeg synes, det virker meget spændende. Også at de har deres eget forlag og deres egen tv-station og deres egen radio, der man kan sige. Jeg kan godt se mig selv gå her i hvert fald. Det virker meget hyggeligt og småt, men stadigvæk sådan, at man kan få noget ud af det. Altså, jeg vil sige, mit umiddelbare indtryk er, at man kan få lov til at være sig selv. Der er masser af muligheder for at udfolde sig. Man kan gøre mange forskellige ting. Der er rigtig mange muligheder på den her skole. Samtidig er der mulighed for gruppearbejde, det jeg personligt rigtig godt kan lide. Man kan være fælles om nogle ting, man kan lave opkomming, eller man kan skrive for avisen. Altså, man har mange forskellige muligheder også at lave sin fritid. Jeg synes, det virker som et rigtig spændende sted, hvor jeg håber rigtig meget på at komme ind og til sådan at udforske studiemiljøet. Jeg synes, at dem, som har holdt oplæg her på studiepraktikdagen, har virket meget engageret i deres fag, og deres engagement har været smittende. Jeg synes, jeg bare får mere på at komme ind, så jeg synes, det har været rigtig vellykket arrangement.
Det er moderne, og jeg synes, det er et kreativt miljø, hvor der er sådan masser af forskellige mennesker, og der er sådan rigtig meget plads til, at at hver især ligesom får lov til at arbejde på en måde, der passer den enkelte bedst. Så synes jeg, det er mest et udseende, stedet her. Det kunne godt være nogen, der synes, det var lidt sådan gammeldags. Hvad er dit umiddelbare indtryk af Danmarks Medie- og Journalisthøjskole? Jamen, mit umiddelbare indtryk er, at det er en rigtig god skole. Det er en meget kreativ og spændende skole. Selve skolen, den er meget bunkeragtig. Der er meget sådan, form. Lokalerne er meget store, og det er meget brugervenligt. Og noget at se radio- og tv-stationen, og det ser vildt spændende ud. Hvor de laver deres eget tv. Selve skolen virker rigtig sjov, og de har en sjov fredagscafé bare til fredag, og det lyder rigtig spændende, så jeg tror, den bare er super god. Jamen, den er jo rigtig flot. Det er lækkert, og det er sådan lidt bunkeragtigt. Det er så meget musik over det hele. Men det er sådan nogle rigtig lækre materialer, eller sådan noget, hvad hedder det. De har sådan en iPad over det hele, og det er rigtig godt udstyr, de har, og det er jo store og rummelige lokaler, og folk er rigtig ud, og men det er rigtig flinke og sådan noget, så det var super.